jeg gerne vil snakke om, er samarbejde, ansvarlighed, social kapital, dokumentation og IT, fagsprog, tavshedspligt og sygeplejeprocessen. Det betyder, at flere personer arbejder sammen om en fælles opgave eller et fælles mål. Et godt samarbejde kræver, at man er anerkendende og respekterer hinanden. Det er også utrolig vigtigt, at man har tillid til hinanden og kan kommunikere og er ansvarlig. Der er forskellige former for samarbejde. Der er et teamarbejde, et tværfagligt samarbejde og et tværsektorielt samarbejde. Et teamarbejde betyder, at en gruppe medarbejdere arbejder sammen om at løse en opgave om en gruppe borgere. Et tværfagligt samarbejde betyder, at der er forskellige faggrupper, som arbejder sammen. En faggruppe kan fx være social- og sundhedsassistenter og en sygeplejerske. Et tværsektorielt samarbejde er, når personalet i sundhedsvæsenet, dvs. hjemmeplejen, samarbejder på tværs af sektorer. Sektorer er delt op i primærsektorer, som er hjemmeplejen, og sekundærsektoren, som er sundhedsvæsenet. Et eksempel på et tværsektorielt arbejde kan være: en borger er på hospitalet og bor på et plejehjem, hvor hjemmeplejen er knyttet til borgeren. Nu er borgeren ved at være rask og skal til at blive udskrevet. Så hospitalet ringer til hjemmeplejen for at fortælle, at borgeren snart kommer hjem, og det vil sige, at hospitalet og hjemmeplejen samarbejder. At være ansvarlig betyder, at man er ansvarlig for at overholde aftaler, møder til tiden, da der er mange mennesker, der afhænger af dig. Det er både borgeren og dine kollegaer, der afhænger af dig. Ansvarlighed er også, at du selv tager initiativ til at gå i gang med at løse opgaver og hjælpe der, hvor man kan. Social kapital handler om de sociale og faglige relationer, vi udvikler, når vi løser vores arbejdsopgaver sammen. Det gælder relationer mellem ledere og medarbejdere. Dokumentationer og IT-dokumentationssystemer. Dokumentation er et skriftligt materiale, der beviser noget bestemt. IT-dokumentation er særlige IT-programmer, der kan indsamle, behandle, gemme og dele informationer om borgeren, så alle læger, sygeplejersker og social- og sundhedsassistenter kan se informationen om borgeren et sted. Fagsprog er en vigtig del, når man skal kommunikere igennem personalet. Fagsprog bruges, så alle fagfolk forstår hinanden. Fagsprog er altid kort og præcist, det vil sige, at man bruger forkortelser og begreber. Tavshedspligt. Social- sundhedsassistenter, sygeplejersker, pædagoger og andet sundhedspersonale har tavshedspligt. Når man har tavshedspligt, er det ulovligt at videregive ufortrolige oplysninger om en borger. Det vil sige, at du ikke må fortælle andre noget om, hvad dig og borgeren har snakket om, hvis det er noget med personens helbred at gøre. Det kan fx være en diagnose, eller det kan være, hvis personen har det rigtig skidt. Sygeplejeprocessen. Sygeplejeprocessen er en faglig og systematisk måde at løse sygeplejefaglige problemer på. Sygeplejeprocessen er delt op i 4 faser. 1. Observation og vurdering. 2. Planlægning af mål. 3. Handlinger. 4. Evaluering. Observation af borgeren er, når man kan se, at der er noget galt med borgeren. For eksempel, hvis man ser, at en borger har fået et sår på hånden, og det ikke vil hele, og du kan se, at borgeren er lidt bleg, er der tegn på, at der er noget galt. Et planlægning er et mål. Det kan være, at når du snakker med borgeren om, hvad der er galt, og hvad der gør, at borgeren har det skidt. Det kan fx være, hvis borgeren er bleg og såret ikke hele, har det højst sandsynligt noget at gøre med, at borgeren ikke får nok vand. Målet, det er det modsatte af observationen. En handling kan fx være at få borgeren til at få det bedre. For eksempel, hvis borgeren mangler vand, er det vigtigt at få borgeren til at drikke mere, og det kan fx gøres ved et væskeskema. Evaluering. Evaluering er til for, at vi kan se, om vores handlinger har resulteret i, at vi har opnået vores mål. For eksempel, at såret det er helet, og borgeren ikke er bleg mere. Jeg har observeret, at du har et sår, der ikke hele, og du er lidt bleg, kan jeg se. Og jeg tænker, at vi skal få styr på det, så det er selvfølgelig vores mål. Og så tænker jeg, at jeg lige kan spørge dig om nogle ting. Får du nok vand, tror du?
tvivler. Det tvivler du på? Ja, du er også lidt bleg. Ryger du? Nej. Nej, så det har intet med rygning at gøre. Hvad med dit kredsløb? Ved du, om det fungerer? Nej. Så synes jeg lige, vi skal se det. Men du bliver i hvert fald rød, så jeg tænker heller ikke, at det har noget med kredsløbet at gøre. Så jeg tror, det er rigtig sandsynligt, at det er på grund af, at du mangler lidt vand. Så jeg tænker, at vi skal lave et væskeskema til dig. Og hvad siger du til, at vi kan lave en aftale om, at du skal drikke 1 liter til i aften? Kom der godt, hvis vi ja. 1 liter til i aften. Ja, og resten af eftermiddagen. Nå, Lea, jeg kunne se, at du har drukket rigtig meget vand de sidste par dage. Og såret, det er jo væk. Det er næsten væk i hvert fald. Så det var rigtig godt. Ja. Så nu tak for din hjælp. Det var så lidt. Ha' en rigtig god dag. Tak, i lige måde.